Teatret her i København. Mange tak. Og hvad hedder du så? Jeg hedder Niklas. Niklas? Ja. Jeg kan godt lide dit kostyme. Er det et kostyme, eller ser du sådan her ud hver dag? Jeg ser sådan ud, ja. Altid? Altid. Det er hver pragtfuldt. dag, ja. Ved du hvad? Du kan bare komme i gang. Give me that, you be talking like you like what I got. Give me that, I know you like it how I lean and I like you could be in the back saying give me, give me, give me. It's me, snitches. Listening to ether, under the speakers, the heaters. I don't stop, I can't get up, don't stop. I'm up in the beach, you know I'm up like everybody got freeze. You know who it is, it's me, snitches. Jeg har tårer i øjnene af begejstring. Det er så fedt. Du er så dygtig, og hvor er det fantastisk. Du er, hvad jeg har ventet på. Jeg tror, vi står og kigger på vinderen lige nu her på stedet. Yes! Tak. Mwah. Det var så let. Bravo. Er du sindssygt god. Lad os gøre den i fællesskab i dag. Okay. Skal vi tælle? 1, 2, 3, 4! Det er en stjerne. Hvad vinder? Det er en stjerne. Og det må jeg komme ud på det her, det skal det.